Jeg vil nu fortælle jer om de kemiske reaktioner, der sker ved et vulkanudbrud. En vulkan udstøder lava, som er en smeltende glødende stenmasse. Den her lava er magma, som har fået fraspaltet gas. En vulkan udstøder også svovldioxid og kuldioxid, som på et tidspunkt vil havne i vores skyer. Oppe i vores skyer har vi vandmolekyler, og når disse vandmolekyler og svovldioxid og kuldioxid kommer i kontakt med hinanden, vil de danne kulsyre og svovlsyre. Dette er formlerne for det. Når skyen så på et tidspunkt er helt fyldt op med vandmolekyler, vil det begynde at regne. Men i den her regn vil der også være svovlsyre og kulsyre. Det er det, vi kalder en syreregn. Svovlsyre er en meget farlig syre, som kan være rigtig farlig for det omkringliggende område. En vulkan udstøder også aske, som der bliver på pænt sprog kaldt